Ej, hvor er det sindssygt. Hold da kæft, der er glat her. Prøv lige at fucking æde jer lidt af den her, venner. Wow, Teddy var lige der at lave en... Hvor har væltet? Ja! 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 Ja, hvor er det fedt! Okay. Hvor er det vigtigt, mand! Oh my god, det er nede på lortarmen, mand! Åh, oh, kæft! Nej! Åh, oh, nej! Åh, oh, kæft! Please sige, at man kan gemme den her live på en eller anden måde. Fuck! Hvor er det sjovt! Det der jungst... Jeg siger bare, hvis man følger os på fucking YouTube, Team Loud and Proud, så ved man, hvorfor det er sjovt, for det går altid ud over Daniel. Er vi enige om, det var Teddy, der gled og bankede Daniel med ned? Ja, Dan bankede ind i mig, Teddy bankede ind i Daniel, og så rykkede jeg mig lidt, og så lå de der. Hold kæft, hvor var det sjovt, det der.